Vamos com o chão. Termina, não consegue. Não, não, não. Não, não. Não, não. Não, não. Ja, det er det er kun gilder. Ja, det er det gerne. Åh. Vi prøver. Ved du, om det lykkes med et andet startkabel nu? Det er så. Okay. Kanal 11, så det er, mens vi opretter BSO. Kanal. Det er godt.